Hvor meget koster det dyreste AK-skin i Counter-Strike? Hvis vi kigger på skins uden noget specielt, altså det der kaldes liquids, er det uden tvivl en AK Wild Lotus i Faction New til en pris af 110.000 kroner. Dog kan en specifik type skins blive utrolig meget dyrere i specifikke tilfælde, nemlig Case Hardens. Simpelt sagt så stiger en Case Hardens værdi i forhold til hvor meget blot der er, og hvis der er max blå eller tæt på max blå, kaldes det for en Blue Gem. Det bedste pattern for en AK Case Hardened er 661, og indtil for 2 år siden var den bedste 661 en StatTrak Mineral Wear, der sidder i en Band Collector ved navn QKSS Inventory. Og når jeg så har den også 4 Titan Holos til en værdi af 450.000 kroner hver applied. Men i januar 2024 blev en StatTrak Faction New 661 registreret til den kinesiske Buff 163 database med ejeren ICBX11, som altså har haft det dyreste AK-skin i spillet siden i hans inventory, uden at det går op for ham, hvor meget det er værd, mens alle bare har regnet med, at det aldrig vil eksistere. Med hjælp fra traderen Ruffle Monster og den danske trader Sippel, solgte han 6 måneder senere sin AK for et sted mellem 1 og 1,5 millioner dollars, eller et sted mellem 6,4 og 9,6 millioner kroner, hvilket gør det til det største salg i Counter-Strike historie og by far det dyreste AK i spillet. Følg Skinsound og kommenter, hvilket skin jeg skal kigge på næste gang. Tak for støtten.